Yes, jeg vil så gerne fortælle lidt om potensfunktioner og hvordan vi så kommer frem til, at vi kan finde A og B. Lad os starte med at finde A. Hvis vi nu har en graf, og der er to punkter, der går igennem den, det er punkt 1, som er x1 og y1, og så punkt 2, som er x1 og x2 og y2. Med det så kan vi jo så sige, at y2, det var en rigtig dårlig tus det her, divideret med y1, den vil jeg gerne lige have, den der, sådan, er lige med, det må jo så være, yes, b gange x1 i a'ne, og så divideret med bx2 i a'ne, og det er så lige omvendt med x2 i a'ne og x1 i a'ne. Sådan. Nu kan vi jo så hurtigt se, at de her b'er, de går ud med hinanden, så der kommer så til at stå y2 over y1 er lige med x2 i a'ne over x1 i a'ne. Okay, og så har vi jo så lært af potensregnereglerne, at man kan gøre det, at hvis der står x over x, så i et eller andet, så kan man jo så, i det samme hedder det så kan vi så gøre det, at vi skriver det sådan, at der står y2 over y1 er lige, nu har jeg lige glemt det. Fuck my life. Nå jo, okay. x2 over x. Ja. Og så x2 over x1 i a'ne, så de ligesom kommer sammen i, men så har vi jo så også lært af logaritme-regnereglerne, at vi kan gøre det, at hvis vi sætter det til logaritmen, så kommer det til at stå logaritmen til a, og så det, som der er ligesom optaget. Så det vil sige, at hvis vi tager logaritmen på begge sider, så kommer der til at stå logaritmen til y2 over y1 er lige med logaritmen x2 over x1 i a'ne, og det er jo så lige logaritmen, det vil sige, at sådan der. I siger bare, hvis jeg kommer for langt ned, så man ikke kan se den her. Yes. Og så, så som jeg sagt, så er det jo, har du jo lært af logaritmereglerne. Det er det tredje, at vi så kan skrive det således, at der står y i anden over y i første, er lige med a gange logaritmen til x i anden over x i første. Okay? Nu kan vi jo så bare bruge simpelt algebra til at isolere a. Det vil sige, at vi rykker logaritmen til x i anden, x2 og x1, det er x1, over den anden side, så der står logaritmen y i anden 2 og y1 divideret med logaritmen til x2 divideret med x1 er lige med a. Så nu har vi fået isoleret a, men vi har jo så også lært af logaritmeregneregel 2, at når der er logaritmen og et eller andet divideret med et eller andet, så kan man stille det op som logaritmen minus til et eller andet minus logaritmen til det andet. Således at der står logaritmen til y2 minus logaritmen til y1 divideret med logaritmen til x2 minus logaritmen til x1.
er lige A. Og det er jo så det, vi gerne skulle være kommet frem til heroppe. Så nu skal vi jo så finde B. Og med det, der tror jeg lige... Er der plads til, at jeg kan skrive det noget? Det kan jeg godt, ikke? Så det var jo så for at finde A, og så skriver jeg lige B hernede. Okay. For at finde B, nu har vi jo A. Det vil sige, at hvis vi nu stiller det op i en normal potensfunktion, så står der jo så Y er lige med B gange X i A-net. Nu har vi jo Y og X, og vi har lige fundet A. Det vil sige, at der mangler kun B. Og derfor der kan vi jo så bare begynde at isolere B, og det gør vi jo ved at dividere X i A'net på hver side, således at der står Y divideret med X i A'net er lige B. Og det er jo sådan set også det, at vi skal være kommet frem til. Så ja.